Er den ikke tændt? Jo, den er. Nej, den er ikke. Jo, den er. Så er en rød knap oppe i hjørnet. Og er den ikke. Værsgo. Jamen, hej og velkommen til. Jeg har gået på handelsskole og lært en hel masse om at holde præstationer. Og jeg garanterer for, at det eneste, jeg har gjort den her gang, som er rigtigt, det er at lave en agenda. Vi går hurtigt igennem, hvem er jeg? Og så skal vi snakke om nogle grundlæggende begreber, når vi snakker high availability. Så gennemgår jeg grundopbygning og nogle forskellige metoder til load-balancering, til replikering, og sådan et par common pitfalls, et par sjove eksempler. Så skal vi snakke lidt om, hvordan man overvåger og administrerer sådan et cluster her. Og så vil jeg gå i detaljer og beskrive det cluster, som jeg har givet jer en teaser på, at jeg har bygget til en kunde her i år, til en stor kunde. Til sidst så spørgsmål, og hvis der er tid og lyst til det, så kan jeg lynhurtigt gennemgå, vise konceptet bag Galera på skærmen. Vi holder en pause et eller andet sted midt imellem. Hvor det vil hen, det ved jeg ikke helt endnu. Jeg er... Ja, som 6-årig, der rodede jeg med CPM på min fars ICL Comet. 2 år efter, der gav jeg mig til at gå i Commodore 80. Hvad er CPM for? CPM, det er et operativsystem. Det minder meget om DOS, men det var mere avanceret på andre måder. Altså for eksempel, så kunne en videreudvikling af det lave hvad hedder det, multitasking. Concurrent. Hvad siger du? Concurrent. Concurrent? Ja, det er ikke concurrent DOS. Nej, det hedder... Jo, det er faktisk nej. Jeg kan ikke huske, hvad det står for det for. Men der var forskellige variationer. Det betyder kontrolprogram for microcomputer. Det lyder rigtigt. Jeg var som sagt 6. Men jeg kunne finde ud af at navigere rundt i prompten og med editor og slet fars filer og sådan nogle forskellige ting. CPM 2.2, det svarer til DOS 1.0. Ja, det er sådan noget, den stil, ja. En kopi. Men det fik hurtigt inden, fordi min far han opdagede, at jeg fik en anden maskine, der kunne køre Commodore 80. Og da jeg havde haft den i 4 år, så havde jeg ødelagt Commodore 80-kassetten, så jeg blev til at lave maskinkode. Så fik jeg en PC, der kan man til at køre Red Hat. Som 15-årig, så begyndte jeg at få lidt opgaver med at lave noget sikkerhedsopgaver og en lille smule webudvikling. Det har altid været sådan for mig. Der var Unix og sikkerhed, det var det, jeg havde interessen. Og webudvikling, det var der, hvor der var nemt at få opgaver. Så det har været sådan 80-20, hvor jeg har siddet og kodet, og så har jeg fået de sjove opgaver. Og så har jeg nydt dem de 20% af tiden, jeg havde dem. Så hoppede jeg på HF, skrev en opgave om datalogi og fik 13. Igen sikkerhed. Uni, det fungerede ikke rigtig for mig. Jeg ved ikke, om nogen af jer har gået på DICO. Men altså, jeg boede i en lille provinsby i Jylland, og blev mere eller mindre uden varsel smidt ned midt på Nørrebro i et festmiljø med druk hver onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, og så lige en repræsentationsbar mandag, tirsdag. Jeg gik der et halvt års tid og bestod et par kurser, men jeg opgav simpelthen, og så tog jeg tilbage til mit lille smørhul hos mine forældre, og så startede jeg mit første firma. Så læste jeg markedsføringsøkonom. Det kunne man læse i Viborg. Det var lige til at føle på. Som 25-årig, på min 25-års fødselsdag, der gjorde vi regnskabet op. Der rundede mine samlede aktiver 1 million kroner. 1 million, og så 1.200 et eller andet. Det var et mål for mig at nå. Men det betød så også, at de talte min bil for lidt mere end den var værd og sådan nogle ting. Så det var lidt, men det var meget sjovt gimmick. Men senere på året, så kom den der .com-krise, som betød, at de pakkede hele lortet sammen og kørte det på loppemarkedet. Og så flyttede jeg til København igen, og den her gang der gik det væsentligt bedre. Jeg blev boende derovre i 5 år, og først lige flyttede tilbage til Jylland her, i forbindelse med, at min mor blev syg. Lige nu kører jeg mit eget firma. Vi laver lidt hosting, vi laver lidt udvikling, og en masse konsulentarbejde. Og det kører udmærket. Jeg lever af det lige nu, fuldtid. Og jeg kunne også godt lade være med, og jeg kunne godt blive med at leve af det de næste 50 år, hvis jeg ville det. Men jeg har så investeret i musik- og lydstudie i Aarhus, som pt. Er ren hobby, men jeg har godt tænkt mig at drive det lidt mere. Så er jeg aktiv i DeCook, Lavitat, OSA og et open source pladeselskab, der hedder Digity. Hvis der er nogen af jer, der interesserer sig for musik eller
drømmer om at blive forfatter, så kig på det, fordi det er super smart. Det er i princippet et pladeselskab, som ikke stjæler dine rettigheder. Så har jeg et par blogs. Jeg gider ikke læse dem op. I kan få en kopi af slideshow eller se videoen. Så hvis der ikke er nogen spørgsmål, så synes jeg, vi skal gå i gang. Ja? Hvad er det kuk? Det kuk. Det er... Undskyld, jeg bruger det i flæng. Det er Dansk Unix User Group, som er en forening, som arbejder for at fremme kendskab til open source, til Unix og arbejde mod patenter og sådan nogle forskellige ting. Det er blandt andet dem, der sponsorerer den her lejr. Det var et godt ord. Så skal jeg lige skynde mig at sige, at jeg har dårlig ryg, så jeg kan godt sidde måske lidt ned på nogle tidspunkter. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så er der er mulighed for at stille spørgsmål, når jeg er færdig, og der er mulighed for at stille spørgsmål undervejs. Og hvis jeg snakker for meget, for hurtigt, for langsomt, så siger I også bare til. Og hvis I bliver tidstrængende, så holder vi en pause. Det kan godt være, at jeg glemmer den eller et eller andet, så må I lige blinke på lygter eller sådan noget andet. Men før vi lige går i gang, så vil jeg lige tænke mig, og bare lige for at vide, hvilket niveau vi er på. Hvor mange af jer ved, hvad LAMP står for? Hvad for noget? LAMP. LAMP? Ja. Det gør de fleste. LAMP. LAMP, det står for Linux, Apache, MySQL og PHP. Linux er et operativsystem, Apache er en webserver, MySQL er en database, og PHP er et programmeringssprog. De fire kombineret er en utrolig stærk kombination til at lave online applikationer på. Og er der nogen som ikke er med nu, hvad LAMP det betyder? Det er rigtig godt. Normalt så har du alt det her software liggende på én server, og den server er så den, som kører din applikation. Og hvad hedder det? Det som ligesom er vores udfordring her, det er på et eller andet tidspunkt, så vokser din applikation så meget, at du ikke kan være på én fysisk server mere. Og derfor skal vi finde en metode og dele det her ud på flere maskiner med. Og det er der forskellige metoder at gøre på, og det er det principielt set, vi skal snakke om i dag. Det er vel egentlig ikke applikationen, der vokser, men brugen af applikationen. Det er rigtigt. Ja. Der bliver spurgt, om det ikke er rigtigt, at det er brugerbasen, der vokser i stedet for applikationen. Ja. Det kan være begge dele. Det kan både være, fordi du får vildt mange brugere, men det kan også godt. Jeg har en kunde, som har ansat 15, tror jeg, skribenter, som bare sidder og knokler løs og smider indhold på den her side. Og den vokser med 50 GB i kvartalet. Okay. Det er altså også en udfordring, skulle jeg sige. Så det kan være begge dele, ja. Men typisk så er det fordi, at de bliver nævnt. Men det er jo brugergenereret indhold på en applikation. Ja, det kan der også brugergenereret. Ja. Der er forskellige, fordi en bruger kan både være din kunde, ja. men hvis nu, fra mit synspunkt af, så er webudvikleren hos kunden, han er jo også bruger, for han bruger mine servere. Ja. Og for webudviklerens synspunkt, så er redaktørerne, for eksempel det var Politikens redaktører, ja. De er jo også brugere. Ja, nemlig. Og slutbrugerne, altså læserne, det er også brugere. Ja. Og de kan jo alle sammen have vækst hele vejen ned i det her, ikke? Ja. Og for mit synspunkt, der er det en og samme. Ja, okay. Der skal det bare løses. Ja. Men afhængig af hvor du står henne, så kan regningen selvfølgelig sendes videre. Ja. Ikke? Fordi hvis det er mine elpriser, der stiger, så har jeg selv været sendt prisen videre. Hvis det derimod er kunden, der pludselig får en masse kunder, så kan jeg sende regningen videre. Ja. Og under andre så skulle problemet jo løses. Ikke? Så hvor vi sender regningen hen og sådan noget, det har jeg ikke lige været det fokuseret på her. Men interessant egentlig altså, at tænke over alligevel. Et kloster, for Wikipedia siger det her om det. Jeg ved, der er rigtig meget diskussion om, hvad der er kloster, så jeg er enig med Wikipedia. Så hvis der er nogen, der er uenige, så er det den her definition, vi følger i dag. Okay. Altså en række computere, der er sat sammen for at løse en fælles opgave, og som udefra kan beskues som et system. Når vi skal, vi har en række ord, vi lige skal gennemgå, for at vi ligesom er med alle sammen. Det første, det er et SPOF, Single Point of Failure. Ved alle, hvad det betyder? Nice. Hvis du forestiller dig, at du har 3 server her, som alle sammen laver en eller anden service. Det kunne være, at det viser thecamp.dk. Vi har rigtig mange brugere, så vi har 3 servere for at få klart trykket. Hvordan det fungerer, det tænker vi over lige nu. Nu er det bare logikken i opbygningen. Jeg kan godt gætte mig til, hvad det betyder, men altså, jeg vidste det. Ja, men jeg har forberedt det for at gennemgå det, så det gør vi bare lige hurtigt. Men altså, som I kan se her, vi har de her 3 server, der er forbundet til den samme router, som har 2 forbindelser udad til verden. Hvis man ikke lige kigger på routeren, så kunne det godt se ud til at være stabilt det her, for vi har 2 forbindelser til nettet.
Så hvis TDC herover fejler, så kører telefonen herover videre. Det ser solidt ud, men hvis Cisco hernede fejler, så dør det hele. Og det løser man så ved at implementere en helvedes masse ledninger og en router mere. Og i princippet, så det arbejde, vi laver, det handler om at udvide antallet af maskiner, der kan klare loadet, uden at introducere single point of failures. Og der er rigtig mange af dem. Altså, det kan godt være, at du har en nødstrømsgenerator og en UPS stående ved siden af dit serverrum, men hvis din server er sluttet til samme strømskinne, så har du allerede tabt det hele på gulvet ved strømskinnen. Men vi snakker ikke fysisk sikkerhed lige nu. Jeg har tænkt mig at kigge på softwaren. Det næste er der nogen, som ikke er med? Det næste udtryk, som I sikkert kender, det er KISS. Det skal være simpelt. Når nu, og jeg siger når, for det vælter, og det ved vi alle sammen, at vi kan købe. Altså, I kan jo bare se, altså, hvor mange millioner staten har, de bliver stadigvæk hacket. Altså, der er altid en risiko, og det sker på et eller andet tidspunkt. Hvis du ikke forbereder på, hvad du skal gøre, når det sker, så er du fuldstændig lost, når det sker. Så derfor er du nødt til at have planen liggende klar i skuffen, og sige, hvis vi har nedbrud, hvad gør vi? Og hvad gør vi, den skal automatiseres. Det behøver ikke være sådan, at der er en robot, der går ud og sætter en ny server op for dig. Det er ikke det, jeg mener. Men du går ud og sætter serveren op, og smider en CL i, og klikker Yes, Recovery, hvorefter den kører et image ind, som du selv kan opdatere, og hente den nyeste backup af databasen, og mere eller mindre kører din applikation op, uden at tænke. Ikke? Det skal i princippet være sådan, at du kan sidde på en tropeø og guide din sekretær til at gøre det for dig. Derover så skal tingene separeres. Det skal simpelthen være, altså, hvis du klumper ting sammen, hvis du har både dit CRM og dit hjemmeside og dit regnskabssystem og din hundelufter under samme hat, så skal der kun ske én ting, så vælter alt. Ja? CRM, hvad er det? Det er et kundehåndteringssystem. Og en kundedatabase kan du sammenligne det med. Og hvis det hele bliver klemt sammen, så har du den her, igen, et single point of failure. Det hele går ned, hvis der er noget, der går ned. Og samtidig med, lad os nu sige dit supportsystem og din applikation. Lad os sige, at vi laver et regnskabsprogram, som vores kunder køber, ligesom Saldi, vi så tidligere, ikke? Lad os så sige, at det samme server setup, som kører Saldi for kunderne, de også kører vores supportsystem. Hvis så serverne går ned, så vil alle kunderne unægteligt ringe. Hvis så supportsystemet kører på de samme server, så har vi jo et problem, fordi så kan kunderne ikke få fat i os. Og så er det, de begynder at skrive ud på forumet, hvad er der sket med Saldi? Hvorfor er de væk fra internettet? Er de useriøse? Og det vil stå der til evig tid, og det er simpelthen, det duer ikke. Så vi er nødt til at sikre os, at de enkelte systemer, de er adskilt. Og det er det, jeg mener med separationsvalg. Det kan godt være, at de skal kunne kommunikere, men så skal vi lave nogle simple måder, de kan kommunikere på, og de her simple måder skal selvfølgelig være fejltolerante. Sådan at hvis du for eksempel laver et API til dit CRM-system, så skal din hjemmeside stadigvæk kunne finde ud af, at CRM-systemet er væk. Hvad skal jeg så gøre? Og ikke bare gå ned. Okay? Er der nogen, der ikke forstår det? Nej. Smukt. Hvad er API? Det står for Application Programmer Interface. Og er en standard. Altså, det er i stedet for at sige, jeg vil gerne blive på kaffe, så kan vi måske aftale, jeg skal bare sige kaffe, stærk sukker. Og så ved du, hvad det betyder. Og så det aller vigtigste, jeg har erfaret. Min kunde kunne fx være en programmør, som sidder og udvikler på de server, jeg stiller til rådighed. Programmører er ikke ufejlbarlige, og nogle af dem kan mere eller mindre ikke selv gøre for det. Og derfor vil de udlægge ting af og til. Og så er det altså meget nemmere at lave en hjemmeside, hvor kunden kan klikke på en knap og genstarte serveren, end at han skal ringe væk mig kl. 3 om natten og betale 1.500 kroner for det. Det kan godt være, at det koster mig 1.500 kroner per gang han trykker på knappen, men når man har gjort det her en årrække, så bliver ens nattesøvn altså mere værd end 1.500 kroner. Og samtidig med, hvis du har et system, kunden til at betjene, så vil han gerne betale mere for det, end du rigtig kunne tjene i support-timer. Jeg svømmer en del, du ved, i svømmehal, og der kan jeg jo ikke lige have en bærbar med, men jeg har min telefon med, min iPhone, som er vandtæt, og der har jeg lavet en applikation på, så jeg på de mest almindelige fejl, vi oplever, at så kan jeg gå ind og genstarte serveren. Fordi hvis nu den går ned, og webudvikleren han er på ferie, og chefen han ringer, så kan chefen ikke finde noget at bruge interface. Men så kan jeg kalde det op på min telefon og lave genstarten for ham. Og jeg vil næsten sige, 95% af de telefonopkald, vi har, de bliver løst med en genstart.
og et par stykker mere, der skal jeg logge ind og skrive 3 kommandoer. Ikke? Så det er, altså hvis man bygger systemerne ordentligt, så er det meget, meget lidt support, der er påkrævet for at holde sådan noget her kørende. Et andet udtryk, vi har, som er noget andet, vi kan sikre os imod, det er udtryk, der hedder split brain. Forestil jer, at vi har et system fordelt med 2 server i København og 2 server i Aarhus. Lad os sige, det er et kundesystem. Så har vi et sælgerteam siddende i henholdsvis København og henholdsvis i Aarhus. Hvis nu de her sælgere, de sidder og læser og skriver fra den her database, og der så sker det, at forbindelsen her, den bliver kappet. Vi ved ikke, hvad der sker. Vi ved bare, at den her database kan ikke se den her database. Den her database kan se, jeg kan se 2 ud af 4. Det er ikke entydigt, hvad der er sket, og den her kan sige det samme, ikke? Så den kan se, at halvdelen er forsvundet. Hvis nu vi kunne se 3 ud af 4, så kunne vi meget nemmere antage, at så er der en, der er faldet fra. Kan I følge med det? Men når det er halvdelen, så ved vi ikke, hvad der er sket. I gamle dage, ja, det er der faktisk stadigvæk noget software, der gør, men når det her det sker, og de her fortsætter med at køre, og de her fortsætter med at køre, så kalder man det split brain. For det der sker er, at det fungerer stadigvæk. Og hvis jeg sidder som sælger i København, og sidder og snakker med Mærsk og siger, jamen vi vil gerne købe det og det og det. Cool, siger jeg så, indtaget det i systemet. En ordre fra Mærsk på 1 million. Samtidig med, så sidder de i Aarhus og får en ordre fra, jeg tror ikke, et eller andet jysk plantagefirma. De køber for 1 million også. Og der ligger så entry her på, at Jysk Plantage AS har købt det for 1 million af det vi nu sælger, og her har Mærsk købt for 1 million. Når nu de her databaser på et eller andet tidspunkt igen for forbindelse, så vil de på en eller anden måde skulle finde ud af at samle de her data, de har. Og det kræver, at de begge to er enige om, hvad der har været sket. Og det vi så risikerer, når de samles igen med langt det meste af det software, som jeg har haft kendskab til, det er, at den ene vinder kampen og overskriver den anden. Det vil sige, at vi mister en ordre på 1 million. Derfor er split brain noget, vi for alt i verden vil undgå. Vi vil faktisk hellere have, at vores sælgere, som sidder herovre, ikke kan lave noget, end at de sidder og laver ordre, der ikke bliver effektiviseret. Og så det man reelt gør, det er, at man sørger for at sætte et ulige antal server, sådan at det er helt tydeligt at se for systemet, hvad der er sket, og hvem får lov at køre videre. Så man vil altså sætte 3 på det ene site, og for så eksempel, på den anden site? Ja, sæt 3 i København. Hvis så Aarhus forsvinder, så er der nemt på computer at se, der er 2 ud af 5, der er væk. Og dem hernede, hvis de er alene og ser, at 3 andre er forsvundet, så kan de også finde ud af, at nu er vi alene. Og så siger de, så må vi ikke lave noget, og så låser de for at få lavet skrivninger i databasen. Igen, der er forskellige stykker software, der gør det på forskellige måder. Vi kan også designe softwaren til at være ligeglad og bare køre. Altså for eksempel, hvis det nu er et kontosystem, hvor vi skal trække penge, ikke? Så kan vi jo vælge at sige, at hvis ikke vi kan se alle 5 servere, så har alle kunder en 1000 kroners kredit for eksempel. Ikke? Så kan du aldrig tjene mere end 1000 kroner per kunde. Men vi kan jo ikke garantere, hvis der kommer en kunde og vil hæve 1 million i Aarhus, og vi er ikke forbundet med København, så kan kunden realiteten hæve 1 million begge steder samtidig og kun have en samlet. Det dur selvfølgelig ikke. Så det skal man tage højde for i designprocessen. Når vi kommer til skalering, så har vi igen 2 begreber. Jeg fortalte før, at vi kan lave større og større servere. Når vi udvider serverne fra at have en lille server til en stor server, så kan vi få vertikal skalering. Det vil sige, at vi udvider maskinen. Og det er jo altså hastigheden, hvor vi kan udvide maskinen, den er relativt fast. Altså vi kan få en graf, der siger om 2 år, hvor stor en harddisk kan vi så have i den her maskine. Det er relativt det, man får at sige. Men hvis nu vores dataforbrug det vokser hurtigere end det, så kan vi nå et eller andet punkt, hvor vores data, vores RAM og vores CPU-forbrug det stiger så hurtigt, at udviklingen ikke kan følge med. Og så kan vi ikke lave vertikal skalering. Og derfor er vi nødt til at gå over til det, der hedder horisontal skalering, hvor vi udvider i ligesom horisonten, ikke? Hvor at vi har flere maskiner, der klarer det samme arbejde. Og det er det, som det her forår, det handler om. Jeg har det mest simple, og det allerførste, som alle gør, når de kommer til et problem, hvor de har lavet en succes, og folk begynder at klage over langsomme load-tider, det er, at vi skiller databasen og webserveren ad i 2. Det er nemt. Med stort set alle POP og MySQL-applikationer, der er det en opgave, der kan gøres på en eftermiddag at skille databasen fra
fra hjemmesiden sportsapplikationen. Og det giver lige med det samme. Lad os sige, at vi har den allerstørste server, vi kan forestille os med 16 kerner og 80 harddiske. Og det er det største, vi kan købe i dag. Så vi kan ikke få det større. Så har vi med det samme lavet en fordobling af det. Altså ved at bare dele op på den her måde. Det kan også godt være, at det ikke er fremtidssikkert nok, og det er jo heller ikke redundant i forhold til, hvis der er en af dem forsvinder, så er alt væk. Så det næste, som er det typiske skridt, man gør, det er, at vi laver et MySQL master-slave setup. Hele filosofien her er, at vi kan skrive til den ene maskine, og vi kan læse fra den eller de andre slaver, der er på maskinen, eller i klosteret. Det vil sige, at vi skal simpelthen kode vores applikationer. Vi skal i applikationen holde rede på 2 forskellige forbindelser. En vi kan skrive med, og en vi kan læse med. Hvis det for eksempel er WordPress, vi arbejder med, så vil langt de fleste af vores brugere, de vil jo bare læse på siden. Og alle læseopgaverne, de vil kunne fordeles mellem for eksempel 10 slaver. Hvorimod, hvis du går ind og laver en kommentar, så skal du sørge for, at den ene kommando, som oplader databasen, den går til masterserveren. Det er relativt simpelt det her. Det virker, det er klippestabilt. Og selv en... Ja, nu skal jeg ikke få nogen, men det kan alle finde ud af. Det er et spørgsmål om at tage sig ned og læse manualen og bruge en uges tid på det, så har man styr på det her. Ulempen er jo selvfølgelig, at hvis en applikation, den måske indeholder 1000 mandetimer, eller mandeår, er der også nogen, der gør, så er det ikke noget, man bare lige omskriver. Vores situation her, der var det type 3. Jeg ved ikke, hvor mange kender type 3. Et par stykker alligevel. Det er meget langhåret skrevet. Altså, man skal faktisk lære et helt nyt sprog for at kunne forstå det. Jeg har ikke selv sat mig ind i det. Men det er ikke noget, man går ikke bare hen og laver det op i en applikation, medmindre at dem, der laver applikationen, de har forberedt sig på det, at man skal kunne ændre databasekoden. Så det er langhåret. Men hvis det først lykkedes, så har du faktisk et rigtig godt setup, som du kan skalere. Fordi når vi kommer hertil, så har vi ligesom hele applikationen, web-applikationen, den har vi centraliseret på en maskine. Og så har vi alt data fordelt på 2 andre maskiner. Den her, hvis den forsvinder, så har vi en kopi af alle data herover. Det betyder også, at vi har ikke, hvis der er 10 terabyte her, 10 terabyte her, så har vi ikke 20 terabyte i alt. Så har vi stadigvæk kun 10 terabyte. Så vi udnytter ikke pladsen helt effektivt. Men vi er sikret, at vi altid har en kopi af vores data, og for hver gang vi tilføjer en slave, så fordobler vi kapaciteten, læsekapaciteten på vores kloster. Men hvis nu dit problem er, at du har kodet en hjemmeside, der bare tager lang tid, altså der bare bruger ressourcer, som f.eks. typo 3, så er en webserver altså heller ikke nok. Og derfor kan man relativt simpelt, kan vi udvide antallet af webservere, som så alle sammen snakker til en række MySQL og master og slave maskiner. Her skal hver enkelt maskine selv holde øje med, om masterserverne er oppe at køre. Og hvis ikke masterserverne er oppe at køre, så må man selvfølgelig skrive til dem. Og det skal også have styr på, hvor kan vi læse og hvor kan vi skrive. Det kræver omskrivning af applikationen det her. Men vi kan til gengæld reelt, så kan vi udvide i det uendelige i forhold til webserver her. For eksempel den her løsning bruger, eller hvis du kigger på det her, den her del af det, den løsning bruger store sider som MySQL, eller som Microsoft og Google og Linux kernel.org og sådan nogle forskellige ting. De bruger det her med at stille flere spejlede webserver ved siden af hinanden for at kunne levere nok båndbredde. For at undgå at skulle omskrive applikationen, så er der nogle forskellige løsninger, som vi stiller midt imellem. Som reelt, de her maskiner, de kommunikerer med de her proxy-servere og sender alle kommandoer til dem. Og de har så fået kodet et lure-script, som kan gå ind og analysere kommandoen og se, at det er en skrivekommando eller en læsekommando. Og hvis det er en skrivekommando, skrive query-heden, så bliver den sendt til masterserveren. Og hvis det er en læsekommando, bliver den sendt til slaven eller en af de andre slaver, der kan være på klosteret. Og der er nogle forskellige værktøjer her. Vi brugte ikke det her, fordi at det var simpelthen for stort. Altså, den her MySQL proxy, som var det folk anbefaler,
Den kunne ikke følge med til det. Den er ikke kodet i det, der hedder multitrådet. Og derfor fungerede det her ikke med de mange typer 3 installationer, vi arbejder med. Den lavede, så vidt jeg husker, 150 databaseopslag per sidevisning. Og vi havde 1000 sidevisninger i sekundet. Så kan I selv. Den der proxy, er det noget open source, eller er det noget købe noget? Eller? Det er open source. Ja. Der findes nogle købeløsninger. Men ulempen er også, den er heller ikke helt vedligeholdt. Der er nogen, der er i gang med at lave en ny og sådan noget, men vi stod med en opgave og kunne ikke vente på den. Vi kiggede videre, og så der findes den næste løsning på listen her. Det hedder full stack. Der installerer vi en database og en webserver på hver maskine og sørger for at spejle dem. Så skal vi selvfølgelig både spejle deres filer, spejle deres applikation, og vi skal spejle deres database. Det kræver noget bestemt software. Der er forskellige, det har vi senere, men hele den her, at hver af de her maskiner, de kan reelt klare alt. Der ligger hele siden inde på, og hele siden ligger her. Det her, det giver stadigvæk den ulempe, at hvis vi laver en skrivekommando, så skal den replikeres ud på alle de andre maskiner. Det vil sige, hvis du laver et kommentar på bloggen herover, så får du ikke, I ved, entaster kommentaren og trykker send, og så kommer der en side bagefter. Og I ved godt, når den side den kommer, så er det fordi databasen den er færdig med at behandle jeres tilføjelse. Og det der simpelthen sker, det er, at den låser din forbindelse. Det vil sige, du står og venter på, at den har skrevet dine kommentarer på alle de her 3 server. Altså, du skal ikke tænke over at gøre det, men du får lov at vente på, at den har gjort det. Så det betyder, at hvis du nu for eksempel har en gammel maskine her og 2 hurtige her, så vil alle brugere alligevel vente på, at den gamle har lavet arbejdet. Så vi skal have ens maskiner her. Det hele skal være lige stort. Hvis der er en, der er større end de andre, så spilder du alle dens ressourcer, fordi den kan ikke få lov at yde alt det, den nu kan. Til læse queries, der er det så her, du får styrken, fordi at de enkelte maskiner kan få lov at koncentrere sig 100% om at levere læsningen, og skal ikke snakke med de andre for at kunne levere en læsning. Når nu vi har flere forskellige maskiner, som vi har her, og som vi havde der og der. I kan se, der er 3 webserver her, og der er 3 webserver der, og der er 3 webserver der. Når nu vi laver et domæne, som hedder thecamp.dk, så peger den på en IP-adresse. Og vi kan jo ikke tilføje, eller det kan vi så godt, det kommer vi til senere, men som udgangspunkt har en maskine jo en IP-adresse. Så vi skal ligesom have en mekanisme, der sørger for at sende kunderne til de rigtige webserver. Er der nogen, der ikke er med indtil videre? Snakker jeg for hurtigt? Så tager jeg sådan et henholdsvis ja og nej. Det hedder load balancing og eller distribution. Der er forskellige metoder. Robin DNS. Faktisk så kan du, jeg sagde lige før, at domæne peger på en IP-adresse. Du kan godt bare tilføje flere. Og når du så beder om, giv mig lige IP-adressen til thecamp.dk, så får du bare 4 IP-adresser. Det har man kunnet i, jeg kan ikke huske hvilken jeg har set det her, men i lang tid. Siden jeg var 12 eller sådan noget, der lærte jeg det, der gjorde jeg det første gang. Og det du ligesom kan bruge det til, det er hvis din applikation kan, altså applikationen i det her tilfælde, det er så webbrowseren, hvis den kan finde ud af at håndtere det, så vil den tage dem her i rækkefølge og prøve dem. Hvis den første svarer, så bruger den bare den. Og hvis den næste svarer, eller hvis den ikke svarer, så tager den næste og den næste osv. Samtidig med, så er der en regel, som det ikke alle overholder, men som den er der stadigvæk. Det er, at første gang du slår thecamp.dk op, så skal du have den første IP. Anden gang skal du have den anden, og tredje gang skal du have den tredje. Og dem skal det stå et cykel imellem dem, dem skal skifte mellem dem. Og det er nemlig med til at sørge for, at vi fordeler belastningen ud over maskinerne, og ikke bare, at alle tager den første. Det har vi testet på Internet Explorer 7, 8, 9 og 10, og på Firefox, Safari, Chrome og ja, hele rækken, og der virker det. Internet Explorer 6, der virker det også, men der tager det 30 sekunder for at skifte over. Det vil sige, hvis din primære webserver går ned, og vi skal have loaden over på den sekundære, så alle folk, der bruger IS6, de får lov at stå og vente i 30 sekunder. Eller de får lov at, hvis de opgiver og afbryder og trykker refresh, så får de den anden med det samme igen. Så den er lidt dodgy i IE. Så er der Virtual IP Failover. Den tager vi lige senere, for den har jeg en slide til. Så har vi noget load balancer, som kunne blive single point of failure. Vi har
multi-virtual IP. Men lige for at komme videre med Round Robin, det her skal ses som en agenda. Det er derfor, at det er sådan lidt forvirrende. Jeg lavede det her slide fredag nat, fordi jeg troede egentlig først, at jeg skulle på i løbet af ugen. Nå, men Round Robin i hvert fald. Her er et eksempel på, hvor vi havde nedbrud. Vi ser her, nedbruddet det skete en time før det her cirka. Og den havde noget 2, den trådte til, og så tog den lige hele loadet på cirka 140 PHP-scripts udførsler i sekundet. Alt, hvad der hedder side, HTML-filer, PDF-filer, billeder og film og sådan noget, det er ikke med i det her regnskab. Så det er kun de ressourcekrævende der er med her. Og det, der kan se, der sker her, det er, at den her node 2, den slås med at klare presset, og bliver lige stille gået i kælderen. Der starter kunden den. Og så kommer den op igen og kører afsted med fuld knald. Og lige her, der får de fat i mig. Og jeg går ind og siger, nå, sikkert er lov, og så får jeg tilknyttet deres andre maskiner igen. Og I kan jo også se her, jeg starter dem her, og allerede herhenne, det er, altså I kan se, det er 12.20, det er 12.30, så det er under et minut, der går fra, at alle de ligger på node 2, til de ligger jævnt fordelt mellem alle 4 noder. Og det er altså, det har jeg set flere forskellige, som har arbejdet med det her, at sige, at de kan se på deres statistik, at lige snart, at de andre server kommer op igen, så opdager klienterne det automatisk, og bliver fordelt ud i løbet af 2 til 5 minutter. Så i min bog, der virker Round Robin rigtig godt. Vi har enkelte kunder, eller min kunde har enkelte kunder, som sidder bag proxy-server, som ikke helt kan finde ud af det. Og der tager det 5 minutter for dem at finde ud af det. Men det er det eneste sted, hvor vi ser, hvor det ikke virker i forhold til web. Kom du spørge på? Er det AM eller PM? 12? Det er Meta. Jeg kan ikke om det er AM eller PM, så det er Meta, der er. Det her, din kunden har jo også over fra 9 til 2. Så når de går ned, så er det altid til Meta. Hvilket er meget rart, fordi så er det ikke dem, der vækker over midt om natten. Jeg kan ikke være i tvivl, fordi klokken 12 det er kun AM. Hvad siger du? Klokken 12 det er altid AM, for det hedder 0 til ja, det skulle jeg 1 til 12 og 0 til 11, ikke? Ja. Men det er jo så 24 timer. Altså 13, ja. Det kan man ikke være i tvivl om. Men i hvert fald, det her det er en rigtig, rigtig lækker metode at lave det på. En anden lækker metode, den har et RFC-nummer, det kan jeg ikke huske, det må jeg undskylde. Det hedder Virtual IP. Du kan få det på, hvis I har rodet med BSD, så kalder man det UCARP, så vidt jeg husker. Og i princippet er det bare 2 maskiner. Her har vi en, der hedder 1.1 og der hedder 1.2. De har en fælles offentlig adresse. Og det der er, det er, at når alting kører fint, så har Webnolit den her adresse på den internet. Samtidig med det, så er der en forbindelse mellem de to her. Det kaldes typisk et heartbeat. Der findes et open source værktøj, der hedder heartbeat, som står, det kan være et sætkabel. De står hele tiden, så sender den ene, er du i live? Så svarer den anden, jeg er i live. Så spørger den ene, så spørger de modsat igen, er du i live? Ja, jeg er i live. Og det gør de en gang i sekundet, eller en gang hver halve sekund, det kan du sætte op, ikke? Og hvis du på et tidspunkt ikke får svar, så siger den anden, hov, det er mærkeligt, så spørger den igen. Og så bliver den lige med sådan, det var mærkeligt. Og så spørger den tredje gang, er du sikker på, at du ikke er i live? Og får ikke noget svar. Og det er så 3 sekunder, der går, før den er helt sikker, ikke? Og så siger den, nå okay, så tager jeg IP-adressen. Hvorefter at den så går ud og siger til switchen heroppe, nu har jeg den her adresse. Og i og med at du selv styrer switchen, så er switchen programmeret til at acceptere den ARP request, som det hedder. Og så med det samme ryger trafikken herned til. Så her har du effektivt set 2 server, der deler en IP-adresse. Man skal så også lige sørge for, at den her, når den tager magten, så skal den også sige til switchen, og ham her må ikke få lov at få den igen. Fordi når det her det sker, computeren kan ikke, det kan være, der er en harddisk. Det kan være, at den er blevet hacket. Der kan være mange forskellige ting. Hvis den kommer op igen og er blevet hacket, så skal den jo ikke automatisk bare tilføjes og få lov at servicere indhold. Så derfor, når den går ned, så skal der en administrator hen og godkende det igen, før den må få lov at deltage i det normale arbejde igen. Men det her, det er virtual IP. Man bruger det typisk til netværksudstyr. Hvis du har en router, eller hvis du har 2 routere, så kan du bruge det her. Eller hvis du har en applikation, hvor du har passiv-aktiv opsætning, altså hvor du har 2 servere,
hvor den ene den står som sekundær. Og spørgsmål? Ja, det har jeg. Okay. Hvad sker der så, hvis man kapper den der heartbeat? Den der? Ja. Så snakker de den her vej igen. Det er redundant. Altså, okay. De lytter også, altså... Fordi så vil lige pludselig blive uenige, fordi at den ene er nede, eller den anden nede. Ja, det er præcis. Men der er det så, hvor mange af jer har I styr på TCP alle sammen? Så, altså, når nu, at du går ud på et netværk og siger, jeg har den her IP-adresse, så... nej, det er jo faktisk ikke det, der sker. Det, der sker, det er, at routeren, som står heroppe, den kommer og siger, jeg skal bruge den her IP-adresse. Og så er der nogen, der svarer. Og så længe de er de enige om, hvem der svarer, så er det ham, der svarer hele tiden. Ikke? Og den vil blive sendt af og til. Og den lytter ham her selvfølgelig på. Og hvis den holder op med at komme, så, og den her, den stadigvæk svarer, så vil den her også gå ind over. Så den vil simpelthen bruge både den information og den information til at finde ud af, at modparten er live. Og afhængig af, hvor mange penge du bruger på det, så kan du også få den til at gå ind og lave en prøve og selv spørge, hvem har den her IP-adresse. Hvis den ikke får noget svar, så tager den selv. Okay? I Debian, så er det 4 linjer, du skal sætte op i din interfaces-fil, for at det kører. Det er så simpelt. Hvad hedder det i Debian? Der hedder det vist bare CARP. Ja. Specialloading.dk. Se på Virtual IP, der er en guide til det. Ja, okay. Ja. Det har lige været at bemærke, at CARP ikke er 100% stabil på Linux. Det fungerer bedst af. Og så hedder det CARP. VRP. Ja, VRP, det er det hedder. Og jeg har ikke kunne få det til at crash endnu. Jeg har virkelig givet det til jo. Altså, jeg har simpelthen haft maskiner, der er blevet flået for strøm og fået sendt fejlspænding i og alt muligt. Altså, jeg har virkelig prøvet, hvad jeg kan for at ødelægge det. Og det har vi ikke for mig hver gang. Jeg vil gerne se på det, hvis du har... Nej, vi kører på BSD. Det er bare... Det står i dokumentationen til CARP til Linux, det er ikke stabilt. Okay. Det kan være det nye princip. Altså, det er i den gamle Debian Stable. Okay. Og har været det hele, det vil sige, det har været der i 6 år i Debian Stable. Men altså, jeg vil godt tro på det, at BSD er bedre. Ingen tvivl om det. Men problemet i CARP er så også, den står inde kun og kigger på, har jeg adgang til den maskine, den står ikke og kigger på, køb din Apache server, køb din SQL server bagved, den siger bare, kan du svare på den IP-adresse? Det er nemlig rigtigt. Og det er derfor, at man kobler det sammen med et monitoreringsselskab, og det nemme er jo her, at jeg kan bare nøjes med at lukke interface. Hvis jeg har et skript her, som tjekker helbredet af min server, som fejler, så skal jeg bare lukke interface. Så skal jeg ikke tænke mere, så finder jeg ud af resten. Det skal man selvfølgelig selv lige lave et skript, der kan gøre. Men det er også, det er en rutineret administrator, han kan gøre det på en time max. Det er relativt simpelt. Det går jeg ud fra, I selv. Vi kan gøre også det med, at det kan kode. Ulempen her er selvfølgelig, at den her server nu står og keder sig, mens den her den arbejder. Og det er selvfølgelig lidt synd, fordi der er nogle ressourcer her, vi gerne vil bruge. Så det kan vi gøre ved at kombinere Virtual IP med Round Robin DNS. Så laver vi 2 virtuelle IP-adresser, som er i live begge to hele tiden. Og det der så sker, hvis den her orden fejler, så overtager den her den IP-adresse, så kører de 2. Igen, applikationen Virtual IP kommer altså rigtig til at køre 2 gange hernede. Og det her, nu begynder vi at nærme os det, jeg snakker om før med Keep It Simple. Vi er ikke helt simple her mere. Og hvis vi kommer ud og har 3 servere, så taber man tråden, så bliver det simpelthen for uoverskueligt. Det her, det kan lige gå, men jeg har endnu ikke haft behov for det, fordi de fleste applikationer, hvor vi laver noget af det her, der har vi fine ressourcer i en server. Der er der ingen grund til at have 2. Men man kan lave det her, og vi har testet det, og det fungerer også udmærket. Hvis nu, at vi gerne vil gøre os... altså, der er mange, som er usikre ved det her. De synes, det virker for usikkert. Om det er så fordi, de ikke forstår TCP, eller fordi, at der er nogle historier, de har hørt om, at det ikke har fungeret. Der er rigtig mange, som siger, jamen skal vi ikke sætte en load balance foran, eller en proxy server? Og jo, det kan man godt. Det er en skide god idé. Det kræver selvfølgelig lige, den er redundant. Det har jeg ikke lige fået tegnet her. Jeg beklager også kvaliteten af mine tegninger. De er bare ikke men det er open source. I kender sikkert altså en Varnish. Squid er dens onde lillebror, storebror, forgænger. Og Nginx er egentlig en webserver, men den kan også fungere som en transparent proxy. Et sødt lille trick, man kan lave med det her, det er faktisk, at hvis du har en masse webserver her på IPv6,
så kan du reelt få dem på IPv4 ved at sætte en proxy ind foran. Og du behøver faktisk ikke gøre andet end at have både IPv6 og IPv4 DNS-rekorden i din DNS. Fordi en bruger, som ikke har IPv6, vil ikke tilgå IPv6-adressen, så han vil bare til IPv4-adressen. IPv4-adressen den er tilegnet den her oppe, som kigger på TCP-hænderen, og dermed laver den et DNS-opslag, hvorefter den får den IPv6-adressen, og dermed kan finde den af de her servere, som indeholder hjemmesiden. Hvis du har IPv6 derhjemme, så kan du gå direkte på serveren, fordi den har IPv6-adressen. Bare lige sådan hurtigt, som vi lavede engang. Så det har rigtig mange fordele at gøre det på den her måde. Ja. Det her, det bærer lidt præg af, at vi hurtigt skulle igennem forskellige setups. Men så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til nogle af de forskellige, så er det nu, vi skal have dem. Du taler om kloster, hvor den ene er primær og sekundær. Altså, det jeg lige sagde her, det handler om IPv6, det var en tid med mig. Nej, men ikke kun det der, men altså, hvor den ene er master, og den anden er slave. Og slave, der står bare og venter. Dem her, nej, ikke dem her. De vil alle sammen køre samtidig. Okay. Hvis du kan tilbage og kigger på den her, ikke? Der vil alle dem hernede, de vil lave websites, altså servicere websites. Og den her vil servicere skrivninger, og den her vil servicere læsninger. Og der kan være n antal slaver og n antal webserver. Okay. Men hvis du kigger på nej, vi har faktisk ikke særlig mange. Vi har ikke nogen cluster setups, der er sådan primært failover. Du har ikke kun det der carp. Hvad siger du? Du har ikke kun det der carp. Ja, altså carp, det er det der ligger til film, som handler om aktiv-passiv. Aktiv-passiv kan være en fordel, hvis din ambition er meget avanceret. Fordi når der er to, der har fingrene nede i databasen, så er der bare nemmere ved at opstå fejl. Så der er mange, der har en database, der kan tilgå begge steder, men kun gør det ene sted for at sikre sig mod at lave fejl. Jeg kan lige prøve senere at komme med et par eksempler på nogle fejl, vi har oplevet ved, at der er 2 eller flere, der har tilgået den samme database. Jeg synes, jeg hørte for en del år siden, for eksempel Microsoft, de kun kunne lave failover-kloster. Ja. Og Unix, det var sådan et ægte kloster, hvor det kører aktiv, og de kunne dele hukommelsen, altså nærmest den ene node, den kæmpe, der var i hukommelsen på den anden, eller hvordan jeg lige... Ja, men det er... Altså, MySQL er jo ikke engang en database, vil du høre mange sige. MySQL, det har vi sådan set også givet dem ret i, de er ved at komme ind på det. Men for eksempel har vi i Unix-verden en database, der hedder PostgreSQL, som er milevidt foran. Den har kun lavet det der, du snakker om, siden 2005, tror jeg har rodet den første gang. Men derudover så har vi Oracle og DB2 og mange andre gamle Unix-databaser, som har kunnet det der siden 60'erne. Altså, det har været, altså, MySQL er bagefter. Det som MySQL har kunnet, det er, at den har kunnet erobre en kæmpe markedsandel og få folk til at lave software til dem. Så derfor vi stadigvæk hænger fast i det. Og Windows kan desuden, Windows de gik ud og købte en database-leverandør, som kunne det der med at lave store datasæt og tilgå dem flere steder, så nu kan de også. Og det har de kunnet siden, ja, nu jeg mener, det var i slutningen af 90'erne. Er der nogen, der kan svare på det? Hvornår de købte Sybase, tror jeg, det var de købte? Nogen kan huske det? Jeg tror, det var lige før årtusindskiftet, men ligeagtigt. Okay. Altså i starten af årtusindskiftet havde de i hvert fald et Sybase-baseret produkt, mener jeg. Jeg er altså ikke helt 100 på det. Så, men der er så cirka i slutningen af 90'erne. MS SQL 6 eller 7, tror jeg, det kom ind i. Ja, jeg er ikke Windows-koder, så jeg ved det ikke, men sådan noget stil i hvert fald. Flere spørgsmål? Nu handler det her om LAMP. Altså Linux, Apache, MySQL, PHP. Kan man lave en opsætning, hvor det er FreeBSD, Apache, PostgreSQL, PHP? Ja, det glemte jeg lige at nævne. Den primære grund til, at jeg har valgt LAMP, det er, at hvis du går ud og finder et stykke open source software, så er der 99% chance for, at det er bygget på den her stack. Men det første, du lærer ved LAMP, det er, at L'et kan altid skiftes ud. LAMP, du kan få en Windows
pakke. Du kan få en, du kan sætte op FreeBSD på OpenBSD på Plan 9. Altså det kan køre, altså Apache, PHP og MySQL kan køre ufattelig mange steder. Ikke? Så P'et kan skiftes ud. Nej, L'et kan skiftes ud. Og hvis du vælger at køre Python, så er det ikke P selvfølgelig, men altså hvis du så vælger at køre Lisp, ikke? Så mange af metoderne, de vil gå igen. Det som er sværest her, det er databasen. Det er der, den har største udfordring her. Og det næste, det er filsystemet. Fordi I kan også godt regne ud her, jeg har set dig. Vi kan godt regne ud her, der har vi også et filsystem, som skal være i sync. Ikke? Og det er også forskelligt, fordi kildekoden til vores applikation, eller applikation, hvis det nu er Java, så er de kompilerede pakker, ikke? Dem ændrer vi jo ikke lige sådan hver dag. Og når vi gør, så kan vi godt leve med, hvis vi trykker på en knap, der hedder distribuere den her kode, ikke? Men hvis der er en herover, som uploader et billede af sin tærte, så skal den jo flyttes over på dem her. Og hvor lang tid kan der gå? Hvis det nu for eksempel er Twitter, så skal den være på de andre lige med det samme. Så kan vi ikke vente 5 minutter. Men hvis nu at det er en artikel, som først bliver offentliggjort i morgen alligevel, så kan den godt vente 5 minutter. Så der er flere forskellige måder at gå ind på det her synkronisering. Og jeg er glad for at spørge, men det er faktisk det, vi skal til nu her, efter denne spørgsmål. Så man kan også godt skifte MySQL ud med PostgreSQL? Ja. Okay. Og du skifter den ud med Firefox, nej, hvad hedder det? Fire et eller andet. Der er Firebase, eller med Light SQL. Faktisk er Light SQL faktisk en god idé, fordi så kan den også med flere filsystemer. Men der er, altså, så er det jo ikke LAMP mere vel, men når man kigger på det som cluster, så har jeg en hylde af forskellige værktøjer, som står der, som jeg kan plukke og vælge imellem. Og det er også derfor, at Postgres kommer. Men skal vi lige tage de spørgsmål først? Jo, hvis du lige går tilbage til din virtual IP slide. Den der? Ja, faktisk den der. For du kom med en meget interessant bemærkning, at du nævnte, at du synes, det var sådan spild af ressourcer at have den enestående passiv. Ja. Men nu vil jeg jo komme med et postulat og sige, at det er faktisk en god ting, i det, at så belaster du ikke din hardware, begge server, altid. Så at hvis den ene går ned, så har du altid den anden i baglommen. Det er en vigtig pointe, fordi at hvis du vil have rigtig redundans, så skal det jo ligesom militæret have en bunker i den anden ende af landet, som er bemandet, og som har forsyninger, men som ikke bliver brugt. Ikke? Fordi ellers så står du pludselig med 2 hold soldater og 1 gang forsyning. Ikke? Så har du soldater, der slås om manden, for det er lige så ubrugeligt som ingen soldater. Ikke? Så det er selvfølgelig også fuldstændig rigtigt, hvis du har aktiv passiv, og de maskiner er lige store, så kommer du aldrig ud for, at du har et nedbrud og ikke nok ressourcer. Det var jo faktisk det vi var ude for her. Ikke? Vi havde et nedbrud, hvor at den historie kommer senere, men der var en af deres programmører, der lavede noget dumt, og så væltede halvdelen af klosteret, og så lå den der fik stress. Den døde, blev genstartet, kørte lidt, og begyndte at dø igen, blev genstartet og kørte igen. Og så kom de andre med, og så kørte det. Ikke? Hvis nu vi havde skaleret det der med 2 store servere, som kunne køre hele belastningen selv, så ville den bare have fortsat deroppe, og hvis den så døde der, så ville den anden, så ville den gå ned, og den grønne ville komme op og fortsætte, og var de glade. Forstår I det alle sammen? Altså det svarer lidt til at sige, at jeg har min reservehjul, ja det sidder der på bilen. Det gør det jo ikke, altså hvis reservehjul skal virke, så skal det ligge i bagagerummet. Flere spørgsmål? Skal vi holde en pause eventuelt? Vi er i gang i 40 minutter nu. Vi kan også lige tage de 2 der med at tage 4 minutter. Så er vi igennem teorien, så vi det lige igennem nu. Ja, det er det. Og der er selvfølgelig fordele og ulemper ved alt den der. Ja. Min tanke er, hvis I er interesseret for det her, så kan I med de her navne selv gå på Google. I får en kopi af slidene. Jeg lægger dem op på Wiki'n. Kan man ikke det? Lægge dem på Wiki'n? Jo, du kan uploade det som fil. Cluster FS er et filsynkroniseringssysteem. Du har simpelthen mountet det samme filstruktur på 2 maskiner. Hvis du har 10 maskiner med 10 TB i hver, så kan du selv vælge, om de skal køre i Mirror, eller om de skal stripes, sådan at de 10 TB gange 10 bliver til 100 GB, 100 TB, eller om de bliver til 50 TB, eller til 10 TB, som man sparer alle 10 gange. Det er et mega lækkert system. Den er ikke så god til webapplikationer, fordi den har stor accesstid på små filer. Men for eksempel så kan den bruges til at lave virtualisering på, hvor du har et stort image liggende på den, som du læser og skriver fra. Det er der nogen, der bruger den til. Det er lige blevet købt Red Hat, så I kan godt regne med at support på det de næste mange år. DRDB, det
det Cook, som sponsorer The Camps hjemmeside for eksempel, de bruger DRDB til at spejle 2 server med. Gloucester FS, den synkroniserer på filniveau, så den har, altså der kan du tage din harddisk skal lave en mappe og sige, mapperne, de 2 mapper skal bruges til data. Og så laver du et filslide, som del af pladsen, der er på de mapper. Den der DRDB derimod, den tager en partition på harddisken og spejler. Og som udgangspunkt, så kan du ikke tilgå begge 2 samtidig. Der er nogle løsninger, som kan gøre det, og de løsninger er lidt tvivlsomme, men som jeg siger, så kører vi med det i The Cook og The Camp, så det kan godt få det til at fungere. Men det er igen sådan nogle af dem der, hvor man siger, ligesom I sagde med UGAP på Linux, at man skal passe på med. Man skal vide, hvad man laver. C-Sync 2, det er, I kender R-Sync alle sammen, går ud fra. C-Sync 2, det var R-Sync på speed. Den har to eller flere filstrukturer, som den har bygget en database over i SQLite. Og i og med, at den har databasen, så behøver den ikke at lave en gennemsøgning hver gang den kører. Altså en biblioteks gennemsøgning. Det betyder, at den kan, jeg tror nok, vi havde 100.000 filer synkroniseret på 25 sekunder. Altså ikke overføre det, men vi løb dem igennem og så under ændringer. Og hvis der så var nogle ændringer, så vil de køre det igennem. Det er super hurtigt og super nemt. Og den kan man så for eksempel sætte til at køre hver 5 minut. Sådan at hvis du uploader en fil, så går der 5 minutter, så ligger den på alle dine noder. Det fungerer udmærket. CEPH er et andet. CEPH Sheepdog er et system, som minder lidt om DRDB, hvor du kan lave delte diskpartitioner på Linux. R-Sync og Unison. R-Sync kender I. Unison, det er en 2-byte R-Sync. Og så er der så den sidste, som er lidt fy-fy, når vi snakker om det her. Vi kunne også bare sætte en server op, som indeholder alle vores filer. En hurtig server, eller et sen. Men det er jo ikke alle kloster. Men det fungerer skide godt. Men man skal bare lige være klar over, at så er vi ude af præmissen, fordi så har du et system, hvor du ringer til HP, når det går i stykker. Så er det ikke dig, der har styr over det mere. Og så må du vurdere, om du er bedre til den HP. Og det er ikke altid givet, det svar faktisk. Ja, I kan alle sammen kode gøre ud fra. Den der, den første, det giver lidt sig selv. Vi venter på, at et eller andet skal være klar. Og så længe den ikke er klar, så laver vi bare en sleep. Det er jo, jeg behøver at sige, at man ikke må det. Det gør jeg, eller hvad? Altså, for det her betyder jo reelt, at brugeren vil sidde og vente. Hvis det er en hjemmeside, der venter på, at databasen er klar, og den ikke er klar, så skal brugeren have det at vide. Eller så skal brugeren have en eller anden pæn på skærmen, og fortæller ham, at vi venter lige på databasen. Det her vil bare give ham et browser-ikon, der står og snurrer, og efter 120 sekunder vil den time ud. Og hvis så er du så uheldig, at brugeren er utålmodig til at trykke på F5, så vil han optage alle dine, så i løbet af kort tid vil alle dine processer i webserveren blive optaget med folk, der sidder og venter. Det har jeg faktisk haft en kunde, der lavede det her. Den anden her, en side, som viser fejlsiden. Fejlsiden på en website bliver vist, hvis for eksempel databasen går ned. Hvis databasen går ned, og dit design til siden ligger i databasen, så kan siden ikke vises. Så kalder den en fejlside. Den her fejlside, hvis nu den også skal have fat i databasen, så genererer den her fejlside en ny fejlside. Og hvis den så vælger at inkludere fejlsiden, i stedet for at henvise til den, så har du en Apache-proces, som tager fat i en anden Apache-proces, som tager fat i en anden Apache-proces, som tager fat i en anden Apache-proces, og de står altså og venter på hinanden. Og på et eller andet tidspunkt, så har de taget alle 1600 processer, og den sidste proces, den står så og venter på, at den kan få lov at time ud. Og når den så engang timer ud, hvilket nogle gange ikke sker, fordi hvis den bare sørger for at lidt tilbage en gang imellem, så timer den nemlig ikke ud. Og så kan du reelt lægge hele siden ned med det her. Det har vi også haft en kunde, der gjorde. Det var en anden kunde, som havde et kloster med 11 servere, som man skulle, altså hvis man har så stor en forretning, så skulle man jo mene, at man havde styr på det. Den der graf, vi viste før, hvor vi havde nedbrud, det var den hernede. Vi starter grønt op hver 15 minutter. Det vil sige et script. Og det script, det bruger 20 minutter på at blive færdigt. Så da maskinen gik ned, jeg logget ind på maskinen, så jeg noget, der minder om 1500 grunt jobs.
som alle sammen stod og kørte. Og de er designet til, at der skal køre et ad gangen. Og det her, det er professionelle mennesker, vi snakker om. Det er folk, der har arbejdet med deres software og med deres udviklere, altså som udviklere i 10 og 15 år, som laver sådan nogle fejl her. Og min pointe er bare, at man skal ikke antage, at bare fordi jeg har hyret en lykke programmør, så laver han ikke fejl. Så det gør alle. Bruge den første. Hvad siger du? Så skal man bare bruge den første lykke i det sidste. Ja. Altså, og når man samtidig med at have 4 server, der laver det her oven i hinanden, så bliver det bare vildt komplekst. Det giver meget varme i computeren. Ja. Monitorering og administration. Nu har vi til en pause, eller er du lige mere tilbage? Ja, men jeg er færdig med vi kommer til spørgsmål. Vi kan holde en pause efter den her, synes jeg, hvis mindre folk ikke gider det. Nagios. Kender alle Nagios? Okay, det er sådan lige. Der er Nagios udvikleren er blevet uvenner for nyligt, som det jo sker altså i open source, og har lavet en fork, der hedder Insinga, som ser meget bedre ud, men jeg har ikke fået det på endnu. Men Ganglia, det er et værktøj, vi kører. Det er en graf, vi viste lige før den er for Ganglia. Ganglia er et Nagios laver pool. Nagios går ud og spørger de enkelte maskiner, er du i live og forsvar. Ganglia, den fungerer omvendt. De enkelte maskiner sender performance data til Ganglia løbende, og Ganglia, den kan så gå ind og lægge de her sammen, så vi får en fælles graf over belastning på alle serverne. Den viser jeg lige før. Den viste, hvor mange besøg hver server havde. Ganglia bliver blandt andet brugt af Wikipedia til at overvåge hele deres kloster med. Det er rigtig godt og hamrende svært at sætte op. Vi kompilerede det selv, og du skal kunne Python, Perl, C og et eller andet sprog mere, jeg kan huske det sidste, for at ligesom få det op at køre. Og det brugte vi næsten en uge på at køre, men når det så kører, så er det altså virkelig lækkert. Mooning er en anden overvågningsværktøj, som laver grafer over de enkelte maskiner. Og igen, det her mening er, at I kan gå videre, og hvis I vil det her, så kan I selv gå på Google. Bare navnet på, altså jeg har brugt 3 måneder på at research det her og finde nogle af de bedste værktøjer. Og hvis jeg havde den her liste dengang, så havde det taget 14 dage. Puppet er et værktøj, som gør det nemmere at administrere en stor klynge af server. For eksempel så kan du skubbe opdateringer ud på en gang på alle dine maskiner. SSH-nøgler, hvis ikke I kender det, så skulle I få det kendt. I stedet for at huske koder på dine maskiner, så har du en krypteringsnøgle, som jeg kan ikke huske, den er typisk på 2000 tegn eller sådan noget, som er din kode, som sørger for at lukke, som så har givet adgang til dine forskellige maskiner. Når man bruger SSH-keys, så kan man også lave scripts, som logger ind på maskinen for dig og udfører ting. Man kan lave et script, som hedder cluster do uptime. Og så kører den alle dine maskiner igennem og laver en uptime på alle dine maskiner. Den har reddet mig, eller ikke reddet mig, men det er virkelig en timesaver, når man har en stor mængde maskiner, der laver det samme. Keep it simple. Lav et script. Hvis du 2 gange træk på samme dag laver den samme opgave, så har du gjort en fejl. Så skal du lave et script. Altså, og ja. Og når du så har lavet et script, kan du lige så godt lægge det på webinterface samtidig. Fordi så kan du også få dine kunder, den sekretær der bruger det. Det var teorien. Hvis I holder en pause nu, og går ud og tænker over, hvad I tror, jeg brugte til at lave den her løsning med. Og så dem af jer, der overgår at høre mere efter pausen, der kan jeg så høre, når nogle af jer, der regner ud, hvad den her har gjort. Vi holder et kvarter til 20 år. Det er til kvart over. Go. Yes, jamen, vi snakker lige hurtigt om, at vi løber lige det sidste. Vi stiller lige det sidste op i 2. Vi tager lige og viser småkagen, som Jette kaldte det. Og så hvis der er nogen, der godt vil gå lige mere dybden med nogle ting, så kan vi gøre det eventuelt her, eventuelt inde ved siden af. Det finder vi lige ud af. Er der nogen, der har nogle bud på, hvad vi gjorde? Jeg har hintet lidt til det, men ja, Dennis? I droppede Apache og brugte din Next i stedet for. Det er et godt bud. Sorry, jeg kunne ikke være. Er der andre bud? Flere Apache-server. Ja. Parallelle. Og måske også flere MySQL læseserver eller eller andet. Tænker jeg. Ja. Jamen, vil du sige noget? Nej, jeg tror, det er lidt der, som Christian siger. Altså, ja. Der skal måske en sådan horisontalt partitioneret database, måske, hvis det kan lade sig gøre. Det kan det nemlig. Vi har... I var meget rigtige, fordi vi har sat Nginx til at stabilisere de statiske filer.
Vi har sat Type 3 og Apache til at lege sammen. Vi har sat R-Sync og C-Sync 2 til at lege sammen. MySQL er koblet med noget, der hedder Galera, som er det, jeg har forberedt at vise i aften. Galera er et... Har jeg fortalt om det før? Det har jeg. Ja, det er. Kan du ikke lige gentage det? Hvad siger du? Jeg kan ikke lige gentage, hvad det gør, fordi... Jo, Galera det er nogle finder, tror jeg det er, som kæder sig en vinter, og så har de simpelthen lavet en patch til MySQL, som gør, at storage-laget kan plukkes i. Og det betyder, at de har en hook, der siger, at vi laver lige en ny storage engine. Og den patch hedder VSREP, WSREP. Og så har de lavet en prop og puttet i det hul også, som hedder Galera. Og Galera er et multimaster replikerings stykke software til MySQL, som virker på InnoDB. Det giver nogle udfordringer for mig som Type 3 bruger nogle steder, blandt andet til deres søgemaskine. Så det er database storage, det er ikke file storage? Det er database storage, ja. Okay. Så den kan simpelthen holde InnoDB og holde det i sync med nogle undtagelser, som vi tager senere, fordi det er ikke vigtigt for det her. Det vi gør, al kode bliver skubbet ud med R-Sync. Når der kommer ændringer til koden, går vi nu med R-Sync. Samtidig har vi en masterserver herovre, som også indeholder en kopi af alle billeder og altså billeder, tekster og lydfiler og sådan noget. Det er jo webindhold, som bliver uploadet. Det synkroniserer vi med C-Sync 2. Når en redaktør går ind, så rammer han via round. Det kan man sgu da ikke læse. Der står altså round robin heroppe. Så rammer han en tilfældig server, den der server. Han uploader sin artikel og en lydfil, og så ligger den der. Så går der sikkert med det samme, så ligger teksten i databasen, og i princippet tilgængelig. Lige med det samme. Og der går så op til 5 minutter, før hans billede og hans lydfil er delt ud på de andre 4 servere med C-Sync 2. Der er nogle ting, der kan gå galt med C-Sync 2. Den er ikke super stabil, så det kan godt være, at den glemmer en server. Derfor, så hver gang vi kører det, der hedder push af kode, så tjekker R-Sync også lige, at alle filerne er de samme. Så der er ligesom en dobbelt sikkerhed på, at C-Sync 2 gør det ordentligt, ved at R-Sync 2 lige overskriver det hele. Ja. Du mener, at han uploader billederne til master? Nej, de andre, de er jo bare redaktøren uploader et billede. Han rammer noget 2. Når han taster hjemmeside.dk, kommer han ind på en tilfældig node, og går ind i admin-delen af Type 3 og uploader en artikel. Det foregår på den her. Okay, for så er setup'et ikke, som du viste før med at der var en master, hvor man skrev til, og resten den læste man kunne. Nej, det var et database setup. Det er det hele setupet. Okay. Databasen er fuldt distribueret. Ligger content i database, der på nær billeder? Eller? Ja. Okay. Billeder og lydfiler og det ligger i databasen. Masterserveren, den bruger vi til koden. Når udvikleren har ændret noget på koden, så gør han det på masterserveren. Og så har han en script, som via R-Sync skubber koden ud på de andre. Okay. Og det jeg så siger, det er, når han gør det, så sørger R-Sync også lige for at tjekke, at C-Sync 2 har gjort arbejdet rigtigt. Og så sørger han for, at alle dem her, de har samme indhold som den her. Det vil sige, at hvis der er en fil, som er endt kun på node 3 ved en tilfældighed, det kan være, at tidsstemmet ikke passer, eller der kan ske sådan nogle underlige ting. Så bliver det fjernet. Hvis den er på 3 af dem og ikke på den sidste, så bliver den tilføjet. Altså, ja, det tror jeg faktisk, men det vil sige, at det som redaktøren han uploader, det er kun database content? Han uploader database content og nogle filer. Og det bliver rekvireret med Galera? Det var rekvireret med Galera, ja. Og Galera er faktisk lommekniven i det her tilfælde. Fordi det er den, som sørger for, at al magien den kan ske. Ja, det er relativt simpelt, når man sætter op sådan der egentlig. Nogle spørgsmål? Ja. Altså, og det setup, der er klart 1000 requests per sekund? Det setup her, det klarer snilt 1000 requests per sekund, ja. Og det tæller, det er alt inklusivt. Den laver cirka 250 requests per sekund af Type 3. I har ikke nogen caching for eller noget sådan noget? Nope, det har kunden haft en gang før, og det virkede ikke, så caching det er farligt.
Det er sådan, Okay. kun en nødskal, ikke? Ja. Sidst vi gjorde det varnligt, der gik der ned hele tiden. Så det vil vi ikke have på igen. Okay. Så det fik jeg ikke lov til at sætte op for dem. Men man kan så sige, at Engine X, den satte vi faktisk på for 3 måneder siden. Fordi at de ligesom begyndte at lytte til, hvad jeg sagde, så fik jeg lov at sætte den på. Altså, jeg har ikke vist jer, hvordan I laver det i detaljer, men jeg har givet alle de keywords, de har behov for sammen med Google at lave det til. Men Engine X, er det lige så avanceret som Apache? Engine X, den primære grund til, at vi ikke bare laver plug-and-place udskiftninger, det er, at du skal køre POP via FastTG. Og, I Type 3? I Engine X. Ja, okay. Det er ikke altid lige performancevenligt. Men jeg gør det altid alligevel også på Apache, fordi det er mere sikkert. Hvis jeg kører som FastTG, så kan jeg sørge for, at de enkelte brugere kører på deres egne rettigheder. Og det er ikke bare en rar feature, det er et must. Unix skal rettigheder i Unix. Ja, jeg på Unix-maskinen, ikke? Ja. Altså, brugerseparation, det er ikke bare best practice, det er fyringsårsag, hvis man ikke laver det. Er det ikke rigtigt, Michael? Er det for det søvn? Ja. Hvad skulle du sige ja? Ja. Nå. Jeg vil gerne vise jer det. Jeg vil gerne vise jer nogle af de andre ting, hvis der er. Vi kan også gå ud og gøre det bagefter ved siden af, for det er måske ikke så spændende at få på film. Og ellers hvis der er nogle spørgsmål, så er I velkommen. Jeg tror, I har spurgt undervejs. Men... Spørgsmål? Ja, bare lige et, jeg tænker på, du bruger, nu har du database med ikke flere server, ikke? Ja. Så du drager ikke nytte af på nogen måde at kunne fordele databaseloven. Du holder det inden for samme node, når der er kommunikation med noget. Altså når først en bruger har lavet den første forbindelse til domænet, så husker hans Windows-maskine IP-adressen, og så bliver han på den. Indtil der sker noget, det kan være indtil den går ned, eller... Nå, jeg tænker rent internt i serveren, altså din PHP snakker med din database, ikke? Ja. Og du på ingen måde du fordeler ikke din database node fra en node ud på de andre databaser på de andre nodes. Nej, okay. Vi har grafer på det hele, og det er simpelthen, det er ikke nødvendigt. Det er fordi, det er så rigtig fint. Det største problem, vi har, det er med de skide cronjobs. Fordi dem kører de mod en af noderne, og dem kører de alle sammen på én gang. Og vi er ved at have dem opdraget, men det er igen sådan noget ting. Altså, det er skide dygtige mennesker, som har gået i skole i 10 år, og man tænker ikke lige som, at cronjobs, de skal der fordeles ud over ugen. De bliver kørt af hver søndag alle sammen. Det var faktisk lidt sjovt, fordi i 2 måneder, der havde vi en nedbrud hver søndag kl. 3 om natten. Vi kunne stille, om eftermiddagen. Vi kunne stille ud efter det. Og jeg blev med at sige til dem, prøv at høre, er I sikre på, at I ikke har et cronjob, der kører kl. 3? Nej, der var ingen cronjobs. Helt sikkert. Nå, okay. Så efter 3 uger, hvor der er gentagelser, så en torsdag kl. 2:50, der lavede jeg ind og kiggede på deres cronjobs. Og der var et cronjob, der startede kl. 3. Det udkommenterede jeg. Og ventede til kl. 5. Og ringede til chefen og sagde, har du lagt mærke til, at vi ikke er gået ned? Ja, det havde jeg godt nok. Jamen, hvad havde jeg gjort? Jeg har lukket først cronjobs. Så blev der stille i den anden ende. Næste morgen, manden der, så ringede deres programmør til mig. Jeg har hørt noget, vi skulle kigge på nogle cronjobs. Gider du hjælpe mig? Så ja. Hvis. Ren interesse. Hvor meget data indeholder jeres database? Sådan, altså, den database der? Nej, men altså, hvor meget data sådan... mange rows og hvor meget fylder jeres tabeller sådan... Og I nu holder det på samme server, som I holder med dem? Altså, den her database er lige overkanten til, jeg synes, den er sjov. Okay. De har så også der er nogle ting, de har ikke separeret det ordentligt. Altså, det her vil gøre meget bedre, hvis jeg fik overdelt det op, og det er det, jeg knokler på at få lov til nu. Men der er sikkert 100 GB database, og yderligere 300 GB billeder og tilbehør til. Og ulempen er jo, at det betyder, at vi skal have 600 GB disk til hver server. Det vil sige, når vi skal have 4 server mere på, så skal vi have 600 GB til hver server. Når de ringer til mig og siger, Mikkel, vi skal fylde harddisken, kan du lige op på det? Jo, siger jeg og bestiller 30 harddiske, fordi der skal opgraders lige meget alle maskiner, ikke? Jo, men så det er stadigvæk billigt i forhold til så meget. Jo, altså et sagen ville koste 1 million. Ja. Ikke?
Men altså... Så I har alt data liggende på alle server? Ja. Og Galea The Magic Knife. Hvordan kan du sige noget om den Galea? Hvor hurtig er den, og hvor effektiv er den? Og... Den er faktisk den er imponerende effektiv. Altså, den skalerer lineært. Ja. Når du har læseskrivninger, hvis nu har en server, som kan klare 1000 læsninger i sekundet, og du sætter 2 op, så kan I klare 2000. Ja, så kan I klare 1900, så vidt jeg husker. Og sætter du en mere op, så er det 2900, så tabet kommer på den første. Der er et lille tab. Og derfra, der fortsætter det stort set lineært. Jeg har set, at der lavet testen med 16 forskellige server, eller 16 server, og skaleringen fortsat op til de her 16. Grafen, den flader selvfølgelig ud ved skrivninger, fordi at der skal de vente på hinanden. Så det er en optimering, der handler om at skrive, eller om at læse, og der er den rigtig sprød. Jeg tror nok, vores rekord er, at vi spyttede 10.000 MySQL queries afsted i sekunder på den. Det var mens vi testede den. Jeg har ingen anelse om det er meget i forhold til kommercielle databaser, men jeg har aldrig kørt så meget igennem MySQL før. Det synes jeg er en del. Den graf, du viste før, hvor du havde alle serverens løb, var det for et setup så lige nede der? Ja, det er fra det setup, jeg har skitseret der. Det er faktisk ret imponerende, at gør det så lige, at de er så lige fordelt, synes jeg. Det synes vi også. Det gør, at det er så godt faktisk flot. Altså dengang, at vi planlagde systemet, der stod round robin på i gåseøjne. Ja. Fordi vi havde regnet med, at vi skulle ud og bruge 25-30.000 kroner på en load balance. Er det A-records, I har lavet service records? Det er A-records. Ja. Med flere A-records, med flere IP-adresser. Ja. Jeg vil gerne vise dig det, men så får du kundens navn og sig, og det må jeg vise. Jamen det er lige meget, jeg skal bare vide, om det er sådan, det lavet. Ja. Det er jo, altså det skal jo virke sådan, men det er da flot, det er kommet så langt ud i. Altså jeg sidder desperat nu og forsøger at komme i tanke om, hvorfor det var, vi skiftede round robin ud med en load balancer. Er det noget med, at man ikke bare lige kan pille en server ud i round robin? Ja, du skal tage det. Altså det handler også lidt om religion. Fordi der er nogen, der bare... Hvor længe siden er det? Inden for det sidste år. Okay. Altså, der er meget religion i serverrummet. Det kan være en administrator, der har sagt, det duer ikke, det skal væk. Og bare har holdt hårdnakket på, at det kunne ikke lade sig gøre, og man har ikke undersøgt det. Vi undersøgte det netop og fandt ud af, at det kunne rent faktisk godt lade sig gøre. Men der er enkelte problemer med det. Altså hvis vi havde et issue, hvor vi... det var faktisk det her issue, hvor at den her, de var nede der var cirka en time, det her, det gik på, ikke? Og der var der jo 3 server, der ikke svarede. Og der var altså nogen, som fik en timeout, eller som fik en timeout, altså de nåede ikke at få forbindelse til serveren. Og det var blandt andet folk, der sad der i proxy-server. Men du kan styre meget mere med en, altså hvis du har en round robin eller en load balancer, så kan du styre trafikken. Så kan du sige, nu vil jeg pille noget 2 ud. Så går jeg op med en load balancer og siger, stop trafikken til noget 2. Og så kigger jeg i logfilen, når trafikken den stopper, så piller jeg serveren ned, og så er der ingen, der bliver snydt. Det kan du ikke gøre med det her. Det jeg kan gøre med det her, det er, at jeg kan pille den ud af DNS, og så kan jeg vente 5 minutter, som vores TTL den er, og så kan jeg satse på, at folk er færdige med at bruge den. Altså, jeg kan jo ikke vide, om TDC lige kan kasse vores IP-adresse, og de venter 5 minutter til TTL, så kan vi godt sætte op til 10 minutter. Det gør AT&T, så vidt jeg husker. Alle TTL's under en time, de bliver hævet til en time, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske, men det er sådan en amerikansk udbyder, der gør det i hvert fald. Det er da frækt. Det er det, ja. Men det er noget, man skal være opmærksom på, hvis man servicerer indhold til USA. Det gør vi ikke. Jeg prøvede det på nogle, det var så vel 2 Windows, altså nogle Windows 2000 server, tror jeg, så hvor man skulle gøre det fra jeg mener det var fra en database, nej fra en webserver ned til en database-server. Der virkede det overhovedet ikke, og det var fordi, at resolveren i DNS overhovedet ikke forstod det. Den kunne ikke, altså det virkede ikke, og den ville ikke cykle der rundt og sådan noget. Den havde bare, når den havde læst rekorden, så var den fastlåst på den, indtil den var væk. Så det er jo totalt ubrugeligt. Det kan jeg godt forestille mig. Og det var i 2003-4 stykker, hvis vi på. Ja, men var det ikke også databasen, der resolvede der? Eller var det browser? Nej, det var webserveren, der browser, tror jeg. Ja, okay. Der skulle finde database. Jamen, den har jeg også haft et bøvl med, hvis du bruger systemresolveren. Men browserne selv er de sidste stykker tid, den er ikke blevet klar over det.
Men noget helt andet er, hvis jeg havde mulighed for, altså hvis det nu var en database, så ville jeg bruge VRP. Eller automatisk, altså lave en anden, så jeg havde helt styr over det. Ja, det kunne vi ikke der. Men, okay. Men det var bare et forsøg, vi skulle prøve, fordi det var den nemme måde at gøre det på, ikke? Og det virkede ikke, men generelt min erfaring... Men serveren skal gøre det ifølge standarden, de gjorde det bare ikke. Nej. Altså også systemer, så skal gøre det. Men altså, min anbefaling med Robin, det er, at man skal prøve det. Og man skal smage på det. Hvis det smager surt, så spytter man det ud og bruger nogle penge på noget bedre. Altså, jamen, det er jo en fin og billig metode til at starte med. Ja. Og langt hen ad vejen, altså... når jeg koder noget på bunden af, jeg er i gang med at kode et stort site på bunden af lige nu. Og når jeg er færdig med det, så kører det om Robin, og det kommer til at køre, det garanterer jeg for. Men der er jeg også selv klar over, hvordan tingene laver. Så jeg regner for eksempel med at vi er ved at eksperimentere med, at vores JavaScript Ajax selv skal være klar over, at der er flere forskellige servere. Sådan at vi har server 1, 2, 3, 4, der er domæne.dk, og så skal JavaScript selv løbende stå og pinge dem og spørge, er du i live? Og hvis der er en, der holder op med at svare, så begynder så uden at forstyrre dig, hopper den bare over, og kan køre på de andre. Og det er så også fordi størstedelen af trafikken på siden, den kører i Ajax i forvejen, ikke? Og så kan vi lige godt selv også holde øje med, om serverne kører. Og det er ikke noget, når det ligger på, vi kører blandt andet en chat på siden også, og skal kunne svare, hvis kunden kommer op, ikke? Så trafikken er der alligevel. Så det koster os ikke noget at lige at tjekke. Altså hver anden gang vi spørger serveren, så skubber vi lige til den næste, tager den næste rækken, ikke? Og på den måde så har vi faktisk gratis overvågning af vores server, og det gør vores kunder for os. Hvad bruger I til chat? Hvad siger du? Hvad bruger I til chat? Det er jo selv kode. Nå, okay. Det hele er helt på. Det er sådan noget, det jeg drømmer på for at gøre længe. Fordi jeg ender altid med et eller andet custom software, hvor en eller anden har tænkt med den anden ende af kroppen, hvor jeg bliver irriteret. Og så har jeg for en gang skulle få lov at gøre det på bunden af selv. Hvad er årsagen til, at I ikke bruger sådan noget eJavaD eller sådan noget? Altså til protokol eller hvad? Ja. Det er sgu ikke. Fordi jeg ikke kan finde ud af det. Det ved jeg ikke. Nej, jeg tror måske det er fordi, jeg vil gerne have kontrollen hele vejen selv. Ja, okay. Altså, jeg vil gerne vide, hvad der sker. Vi kan godt køre et Java ind over, men det vil bare komplicere det udvikling. Det tror jeg er den primære grund til det. Men altså, det er stadig på eksperimentelt stadie nu. Det er godt være. Ikke hijack dit foredrag. Nej, det kan vi snakke om bag. Vi var kommet dertil. Jeg ved ikke, vi kan godt sætte en ja. Jamen lige en anden ting, det var i forhold til din graf, for nogle ting jeg lige blevet mærke i den der med dine notes. Fordi at hvis du kører en round robin i Varnish, så som min erfaring i hvert fald, selv med 1000 flavor bursts i sekundet, der du får en meget mere lige fordeling end det der. Ja, det gør du nok. Det kunne jeg godt forestille mig. Altså det der, det er jo heller ikke ligeligt fordelt. Altså de flyver jo op og ned med... Der har du en Varnish og en webserver, typisk ikke? Vi har en Varnish, så laver vi round robin load balancing. Ja, det er indbygget i Varnish mellem 3 webnodes. Nå, men altså, nu kan vi jo sige meget om Varnish, men det er jo kodeordentligt. Ja, klart. Og det kan vi jo ikke rigtig sige om de mest populære browsere, uden at kritisere alt for meget. Altså, der er måske nogle ting, der kunne være bedre i særligt i Firefox og Internet Explorer. En anden ting, jeg kom til at tænke på, altså, dit setup er, det er kun optimeret i forhold til læsning, ikke? Det er i forhold til skrivninger, hvis du nu havde 1000 skrivninger i sekundet, altså, så vil det vel ikke fungere så optimalt, eller har jeg misforstået noget? Vores setup det akutte problem var, at vi har for mange brugere, og vi bliver ved med at gå ned det hele tiden. Og de havde en... det var ikke fordi, de havde hyret en amatør før, det var faktisk nogle af de bedste i landet, som vi har overtaget fra. Jeg må ikke sige, hvem det er, så jeg forsøger lige at sige så lidt som muligt, og stadig fortælle, hvad det drejer sig om. Men løsningen, den stod dengang bag en Varnish, og blev ved med at brage ned. Og vi har fundet mange af de fejl. Altså, fejlene var i koden. Der var ikke nogen fejl i hostingen. Men fordi vi fik en finger med i spillet, så vi kunne finde fejlene nu, og få dem elimineret lidt stille hen ad vejen. Setup'et var oprindeligt tænkt til, at de ville have det bedste af det bedste, og det må ikke koste mere end ikke særlig meget. Og det skulle være fordelt på 2 datacentre. Det skulle være ligegyldigt hvilken enhed du fjernede, så skulle den køre videre. Og altså, der var virkelig rigtig mange ting, de ville dyre på, ikke? Og det der så er sket, det er, at faktisk har de haft flere nedetider,
fordi replikeringen har drillet, end de ville have fået på grund af hardwaren. Så det er ved at have, vi så har skubbet i retning af nu, at vi skal skrue ned for paranoiaen med, om hardwaren går i stykker, fordi det gør den jo ikke. Altså, men nu er det også mere sådan i forhold til, hvis nu du havde, for at tage et konkret eksempel, nogle firmanavn eller sådan noget, men et site, handelssite, 10.000 database-skrivninger i sekundet. Ja. Vil du foreslå, der vil du vel ikke foreslå sådan nej, ikke, der vil jeg ikke foreslå hvad det er. Der vil jeg foreslå at lave en stor MySQL. Der er 2 muligheder. Jeg vil ringe til Persona og sige, kom og lave det. Det var der ikke råd til. Så vil jeg lave en MySQL, hvor stor mængde data snakker vi om, at vi er over eller under 50 GB? Langt over. Langt over. Så vil jeg ringe til Persona eller Oracle. Så vil jeg nok ringe til Oracle, hvis jeg bliver helt ærlig. Men hvad hedder det? Altså, MySQL har MySQL NDB-kloster, og de har MySQL-kloster, som jeg måske vil kigge på i den retning. Men lige til der tror jeg bare, at jeg vil køre en master slave, og så have en stor server. Fordi altså 10.000 skrivninger i sekundet, det kan vi godt klare med en server med noget quad-core, eller dual quad-core og nogle æstetiske. Så det kan vi godt klare med den, ikke? Og så bare have replikering ned på en slave-server. NDB kører godt. Ja, hvem sagde noget? Jeg sagde, NDB kører godt, hvis man bare ikke overbelaster det. I det hvad? NDB kører godt, siger jeg. Ja, okay, ja. Jeg legede lidt med det, dengang det kom ud, og der synes jeg ikke, det var fantastisk, selv sagt. Det er jo født som et RAM database storage. Ja, er de kommet ud over det nu, eller hvad? Ja, det synes jeg har læst, men det har jeg ikke brugt. Jeg har kun brugt det meget. Okay. Men det handler om, at man har alle tabeller i RAM, og så kører det super fast. Men altså, i dag kan noget på, så man har nok RAM, ikke? Altså, vi overvejede den faktisk til det her, fordi dengang de startede, havde de kun 100 GB data. 100 GB RAM er jo i dag ikke uoverkommeligt. Altså, det er jo bare... Nej, så sætter bare en server mere på, eller 5 server mere på en til hver tabel. Ja, det er også muligt, men altså... Det er sådan, man gør. Med de nye HP G8-server, der kan du, så vidt jeg husker, kommentere, hvad der er RAM i. Altså, det er jo helt overdrevet. Du kan få 128 GB blokker, der kan sidde 8 af dem. Ja, det er sådan nogle, der sidder i mobil HLR, det er sådan nogle NDB. I hvad så? Det er sådan nogle, der sidder i mobil HLR. HLR? HLR, det er der, hvor abonnenterne ligger. Okay. Og, altså, det er en NDB. Det er bare 25 eller 40 eller 80 kort, og så så er der millisekunder opslag. Men ja. Det er jo en Ericsson-teknologi, der er open source til MySQL, for at de ikke skulle holde det lige selv. Okay. Det kommer fra Ericsson. Jamen altså, det jeg havde læst mig til, det var, at det var fordi, der var kommet krav fra teleindustrien om, at de ville gerne må MySQL til industrien. Og så var der et samarbejde mellem nogen. Det kan være, det var... Nej, det var ikke sådan, det var. Det var ikke sådan, der ikke havde råd til at holde det ved lige, så gav de det væk. Okay. Og så er det for MySQL holde det ved lige for dem. Jamen, det lyder plausibelt, ikke? Jo. Så. Jeg ved ikke om skal vi holde for en workshop? Er der interesse for det? Ja, lad os gøre det. Ja, kan du ikke lave en hurtig demo af det der Galea? Er det muligt? Nemt? Eller ja, så skal vi hente en harddisk. Skal vi ikke lave det en af eftermiddagene? Det kan vi også. For at være friske, og så kan vi... Jo, altså det er ikke så spændende. Altså det jeg har forberedt, det er ikke så spændende. Det er bare, jeg vil vise, at vi har 2 databaser, der er i sync. De her ændringer, jeg har lavet i grønnefilerne, det kan vi også godt... Hvis Christen han gider at finde et slot til, at vi kan få overfylde det i. Vi har været så sammen. Ja, skal vi ikke lige lave det bagefter? Der er slot alle dage på nær mandag. Ja. I morgen. Så skal jeg lige finde ud af, når jeg skal have køkkentjern, så skal det være den dag. Ja. Det kan vi ordne. Skal vi ikke lige slukke her, eller slutte her, og så sige tusind tak for et godt foredrag.